2019 er her nærmest før vi når at se os om, og det betyder samtidig, at et nyt forårsprogram snart er klar til at byde på oplevelser af enhver slags for både børn, voksne og det modne publikum. Og hernede i Ishøj Kulturcafé, der har man så i de sidste måneder arbejdet intens for at få de sidste detaljer på plads omkring det nye program for de første par måneder af 2019. Og en af dem, der har arbejdet særlig meget de sidste par måneder her, det er kulturhus- og bibliotekschef Marie Herborn. Velkommen til dig. Tusind tak. Du har været chef hernede for driftsstedet, siden biblioteket og kulturcaféen blev slået sammen sådan rent organisatorisk tilbage i 2015, men måske er du stadigvæk et lidt nyt ansigt for folk ude i Ishøj. Du overtog også den her rolle, som Jorge Rivera har haft, da han stoppede for et par måneder siden. Skal du så til at være Ishøj Kulturcafés nye booker? Altså, booking er jo helt essentielt for vores hus. Det er lidt hjertet af alt det, vi laver, fordi det er der, vi sikrer det her repertoire, som du også snakker om, der både har noget for børn og voksne og ældre. Og jeg har selvfølgelig stadigvæk det overordnede ansvar, som jeg hele tiden har haft. Men nej, jeg skal ikke være ny booker. Vi er faktisk ved at lægge sidste hånd på stillingsopslaget, som jeg håber kommer ud i løbet af cirka 2 uger. Og så er planen, at vi har ansat en ny medarbejder med ansvar for musikbooking til marts. Det vil selvfølgelig sige, at der vil være noget booking, jeg også vil tage mig af, indtil den nye er på plads, fordi det er klart, at det er vigtigt for os, at også efter, nu snakker vi i forårsprogrammet, og der er rigtig mange spændende ting. Og det er også vigtigt for os, at der kommer det i efteråret, så vi booker nok nogle af de store navne allerede nu. Har du også et par stykker lidt klar, som du lige i hvert fald skal have fyret af på efterårsprogrammet? Vi har en enkelt, der allerede er booket, men det må vi vente med, ja. Har du også nogle personlige favoritter, du lige skal have fyret ind, inden der kommer en ny til? Nej, det har jeg ikke. Det er jo vigtigt, at der er en god dialog og sparring, så det er rigtig vigtigt for mig, at der er jo generelt rigtig dygtige medarbejdere i huset, og de skal have det frie rum til at lave deres opgaver. Og et nyt forårsprogram og en ny booker er jo ikke det eneste, der er nyt hernede. Det er jo også noget med, at vi skal til at vende os til at kalde jer noget nyt. Det er rigtigt, og det har vi glædet os rigtig meget til at dele med Ishøj. Og har også noget af det, vi har arbejdet på højtryk på, og været i dialog med vores politiske udvalg omkring, at vi skifter navn. Og det bliver Kulturium. Jeg har lige billedet med her af, hvordan det nye logo kommer til at se ud. Vi skifter fra 1. januar til det her navn. Og det er lidt en, nu nævnte du før, at vi var blevet organisatorisk sammenlagt for de her 3,5 år siden. Og siden da har vi jo arbejdet rigtig meget på de interne organisatoriske linjer. Vi har lavet et fælles sekretariat, der har styrket nogle processer i forhold til økonomi, administration og markedsføring. Og nu synes vi, at tiden også er moden til, at vi viderefører den her sammenlægning til også det eksterne fokus, hvor vi også kan, man kan sige, få mere synergi ud af det, vi har sammen som driftssted med bibliotek og kulturcafé. For der er jo rigtig mange af vores opgaver, der understøtter gensidigt. Og så har vi også det med især Ishøj Kulturcafés navn, at det måske ikke altid har virket helt efter den hensigt, man havde, dengang man gav os navnet. Det skal ikke misforstås, vi har været rigtig glade for at hedde Ishøj Kulturcafé, men samtidig har vi oplevet, at når vi får kunder og gæster ind i huset, som ikke kender det før, eller kunstnere ind, så kommer de ind og bliver helt overrasket, når de ser vores store koncertsal, fordi de forestiller sig, at vi er sådan en lille hyggelig kulturcafé med 5 borde og et par stearinlys, og det er jo noget andet, det vi i virkeligheden kan og gør lokalt, så vi synes også, det er rigtig vigtigt, at vi har et navn, der afspejler det. Så med det nye navn, der håber vi også på at være med til at kunne styrke Ishøj Kommunes profil generelt. Vi er jo et område, altså en kommune, hvor man prioriterer kulturen rigtig højt, og vi synes, at med det her nye navn, så kan vi bedre afspejle den ambitiøse tilgang, vi har til, hvad vi gerne vil tilbyde vores borgere. Du nævnte til mig, da vi snakkede her tidligere omkring programmet og det nye navn også, at du faktisk oplevede kunstnere, som nærmest havde det forkerte udstyr med, da de skulle ud og spille herude, fordi de havde troet, det var et andet sted. Det er faktisk sket ikke bare én gang, men sådan relativt ofte, at nogen tror, at de skal spille et lille lokal op, og så er det en sal med 430 gæster. Det kan være et trommesæt for eksempel, som slet ikke har den rigtige størrelse. Og vi har også haft store danske navne, vi gerne vil have til at spille her, som faktisk har sagt navn, fordi at Ishøj Kulturcafé ikke var et sted, ikke fordi de kendte stedet, men fordi navnet på en eller anden måde gav dem et indtryk af et andet sted, der ikke passede i deres turplan eller image, de ville sende. Så der har faktisk også nogle gange været sådan lidt en udfordring at få alle dem til at komme i huset, som vi gerne vil, hvis ikke de kendte os på forhånd. Og det er jo ærgerligt. Vi vil gerne have det bedste til Ishøj. Selvfølgelig. Og der har jo også været stor succes med at få masser af gode ting hernede allerede mange gange tidligere. Nu så vi også lige på den fine plakat her, at det så har dækket over de 3 driftssteder her. Så hvad kommer stedet, som vi sidder i lige nu, hvad kommer det til at hedde, når man ringer herned og får fat i en medarbejder? Jamen, så vil man sige Kulturium. Velkommen til Kulturium. Ishøj Musikteater, så vi får begge ting med. Og det vil man jo også på biblioteket. Man vil jo altid stadigvæk sige, at jeg går ned på biblioteket. Så det er jo ikke, fordi vi på den måde skal
skal gøre det mere forvirrende, end det er. Vi har også valgt, hvis jeg lige tager den op igen, er der jo også noget farvekode i det, at der ligesom kommer tre forskellige farver, så biografen er rød. Det kender man fra biografer generelt. Biblioteket har den her lidt mere blå, petroleumsblå, og musikteateret har det, som hedder saxofongylden, hvis man spørger grafikeren. Og det er jo også for tænkt, så vi kan... så vi på en eller anden måde kan være med til at synliggøre, hvor er det, så man skal gå hen. Fordi vi er jo meget opmærksomme på, at det ikke sådan, at hver gang man skal til en koncert, så tror man, at man skal ned på biblioteket eller omvendt. Så der bliver selvfølgelig arbejdet meget med, hvordan vi får formidlet det på en god måde. Og navnet Kulturium Ishøj, som så skal dække over de her tre driftssteder, kommer det så også til at betyde, at stedet hernede laver en altså stilskifte? Skal vi til at se nogle nye optrædende osv.? Det kommer selvfølgelig også på den kommende booker. Ja. I virkeligheden tror jeg, vi tænker det mere som, at navnet kommer til at passe bedre til det, vi er, end det vi havde. Men samtidig kan man sige, at vi er jo hele tiden i udvikling, og vi er jo meget fokuseret på den befolkning, vi har, og vi gerne vil tiltrække nye publikum. Så ligesom at vi har gjort de sidste 3,5 år med at udvikle nye formater og nye ting, det vil vi også gøre fremadrettet. Jeg har jo haft meget dialog med medarbejderne, og en af de ting, jeg har kunne mærke med dem, det er, at de ligesom har ranket lidt ryggen og bliver stolte af det nye navn og siger, men det er ligesom om, at det også, der var en af dem, der nævner, men jeg føler, at det ligesom er mere ambitiøst for det, vi kan. Så det er jo egentlig også tanken, at det er jo både, det virker jo både udad til, men det virker jo også indad til, at vi kan noget sammen, ikke? Og det er jo ikke kun et navn, som stedets brugere og besøgende skal til at vende sig til. Det er også nye åbningstider. Ja, det er rigtigt. Ja, der sker meget lige de her dage. Det var jo ved de sidste budgetforhandlinger, at der også blev besluttet, at vi ændrer åbningstid, sådan så at vi i virkeligheden følger biografens tider. Det er det, der har været vigtigt for os. Den første biograffilm starter altid kl. 14, og så åbner vi lige en halv time før, så man kan komme ind og få sine popcorn og billetter og sådan ting. Og det svarer til vores weekendåbningstider, så fremover vil det være fra 13:30 hver dag. Vi ser det som en styrke for huset, det er vigtigt at sige, fordi man kan godt nogle gange tænke, at det er en besparelse, og det er dårligt, og det kan man godt komme til at tænke, men vi ser det faktisk rigtig meget som en styrke, fordi der, hvor det er vigtigt for os at have vores medarbejdere, det er jo der, hvor vi har mange gæster i huset. Så det er, når vi har salen fuld af skolebørn, eller en koncert, eller hyggebio, der vil vi jo gerne have medarbejdere, det rigtige antal medarbejdere på, men vi har egentlig haft låst medarbejderne meget i timerne der, fra 10 til, eller faktisk fra 9, hvor de mødte ind, til 13:30, hvor vi ikke har haft særlig mange gæster i huset. Der kan komme en enkelt og købe en billet, der kan komme en enkelt og købe en kop kaffe, men vi har selvfølgelig holdt øje med, hvad for et omfang, og vi oplever ikke, at der vil være rigtig mange, der vil gå forgæves. Samtidig kan man sige, hvis man kigger på rigtig mange andre kulturhuse, teatre, så går man jo væk fra det her heledags billetsalg i rigtig høj grad. Det gør man jo, fordi folk i dag jo rigtig gerne vil løse meget hjemmefra. Altså man vil gerne, det kender jeg selv, man vil gerne bestille tid til lægen hjemmefra i sofaen. På samme måde vil man gerne, når man sidder og snakker om noget, man gerne vil ud og se og opleve, vil man gerne købe billetterne med det samme. Og det kan man jo i høj grad med også vores nye billetudbyder, vi fik fra maj måned. Ticketmaster, gå ind og så søge musikteater, så vil man få alle de her ting frem og kan vælge, hvad man har lyst til at gå ind og se. Dem, der ikke har lyst til at sidde og gøre det hjemmefra, vil jo stadigvæk kunne komme fra 13:30, så der er stadigvæk den mulighed. Og så apropos samarbejdet med biblioteket, der har vi jo internet og printer til rådighed, så man vil også altid gå ned og kunne sidde og købe det online på biblioteket. Og må jeg lige bare tilføje til det, at vi har jo også, altså i dag behøves man ikke engang printe billetterne, fordi man kan jo bruge billetten fra sin mobiltelefon direkte, så det skulle også gerne gøre det nemmere for borgerne. Teknologien har gjort det meget nemmere at sælge billetter hernede. Ja, i princippet. Det er klart, at der vil være nogen, der, hvis man lige præcis vil komme kl. 10:30, så vil der jo være noget, man skal ændre. Men det tænker vi godt kan gå. I forhold til den fordel, der i stedet for kommer ud, at vi så bedre kan bruge medarbejderne til der, hvor vi har kunstnere i huset. De her nye åbningstider, nu sidder vi jo for eksempel og optager det her en formiddag ved 11-tiden. Det betyder, at der vil faktisk ikke være liv i huset på det her tidspunkt fra 1. januar, som der er lige nu. Lige nu er der noget hyggebio i gang. Ja. Hvad vil det betyde for alle de arrangementer, som er netop om formiddagen? Det vil betyde absolut ingenting, faktisk. Fordi det er i virkeligheden lige præcis pointen, at der, hvor der er brug for os, der har vi selvfølgelig medarbejdere på. Så når vi har hyggebio på, så vil vi have medarbejdere på i det omfang, der er brug for det. Det samme gælder andre aktiviteter, der vil ligge i formiddagstimerne, og det vil vi faktisk også gøre nogle gange. Vil vi faktisk måske have bedre mulighed for os at lægge formiddagsarrangementer ind, fordi vi ikke samtidig skal have huset åbent for andet publikum. Der er mange spændende ting i vente hernede i Kulturium og hele det store område, som vi var inde på i starten, så er det jo selvfølgelig også et forårsprogram, som vi nu skal til at kigge lidt på. Og det er altså et program, der er propfyldt med alle mulige fantastiske tilbud. Allerede fra januar er der jo selvfølgelig masser af jazz, og fra februar begynder så de her store koncertoplevelser, som jo er på plads allerede.
Mike Andersen, han kigger jo traditionen tro forbi og starter hele sin turné her i Ishøj med sin første koncert. Hvad bliver det egentlig for et musikalsk forår, hvis du prøver at sætte nogle ord på? Jamen, et travlt, tænker jeg. Der er rigtig mange, både små formater og store formater på, så vi håber også, at det er et, der trækker mange af vores gæster til at komme. Vi ved jo, at det med, at man, altså i dag, hvor det er så digitalt alting, og vi sidder med mobilerne og på Facebook og hvad vi ellers gør, der er det altså noget helt særligt ved, at man har en fælles oplevelse som en koncert eller noget andet. Så det fællesskab, man skaber derigennem, stimulerer rigtig mange gode ting. Så jeg håber jo rigtigt, at der er mange, der vil komme. Jeg håber også, at der er mange, der vil trække en nabo med eller en, der ikke har været her før, fordi det er jo også den måde, man vil få flest med. Og så er der jo, vi fortsætter med 50-50, de små koncepter, men vi har også de store, som du nævner med Mike Andersen, som altid er en fest. Vi har Dodo and the Dodo, som også er helt fantastisk, og så lidt unikt, at det stadigvæk er samme opstilling, som det de startede. Og som også snakker om det her fællesskab, jeg tænker, at de jo måske også sådan lidt et unikt eksempel på nogle af de her danske navne, der samler rigtig meget, også på tværs af generationer, at vi er mange, der er vokset op med den musik. Nu snakker vi musik, men jeg glæder mig også selv rigtig meget til Folketeaterets familieforestilling, som jo også lidt er en tradition i huset, at vi plejer her i januar og februar, plejer vi at have en af deres store forestillinger, hvor det i år er Emil fra Lønneberg, og det er jo sådan et tidspunkt, hvor at huset bare summer af glade børn og forventningsfulde forældre og bedsteforældre. Så det er også en af de ting, som jeg altid synes er et højdepunkt af sæsonen, når vi har de forestillinger. Ligesom at de små teaterformater, vi har i Rofklubben, jo er er virkelig god, høj kvalitet. Altså de medarbejdere, der booker dem, er rigtig dygtige til at finde de rigtige forestillinger. Ja. Hvis vi kigger på de musikalske tilbud og de musikalske indslag, hvad glæder du mest til af den store palet, der er? Der er flere forskellige, jeg glæder mig til, som sagt. Altså, fordi jeg kan godt lide den afveksling, der er mellem både de små og de store. Men jeg glæder mig blandt andet til at høre Jake Green, og, som kommer som en af de små formater i 50-50. Men han var jo blev i 2017, var han vandt han prisen for årets danske bluesnavn. Så det er jo det er et lille format, men det er også en ret unik oplevelse at høre ham solo og komme helt tæt på. Så det er en af de ting, jeg altid glæder mig til, fordi man får nogle andre historier, når man sidder 1,5 meter fra den kunstner, som optræder. Jamen, så tænker jeg også Julie Bertelsen, som har 15-års jubilæum, siden hun jo storhittede. Det bliver jo også, tænker jeg, en rigtig spændende koncert at høre. Et af de nye tiltag, som I byder på her i foråret, det er blandt andet også Live Sylvester, der kigger forbi, og det er måske nogen, der er blevet lidt mærket i navn, for det er jo noget tid siden, vi har hørt noget fra den kære Live Sylvester. Hvad bliver det for en oplevelse for ham hernede? Jamen, han har jo turet lidt allerede efter, han kom frem, og der hører vi jo fra de steder, hvor han har været, at det har været rigtig godt, at det har givet en rigtig god stemning i salen. Så det tænker jeg også bliver en, og meget interessant at have en, som netop har lavet meget andet kunst i Norge, og så ligesom har savnet det nærvær, der er i musikken. Så det tænker jeg også bliver en rigtig god oplevelse. Programmet spænder jo vidt over forskellige musikgenrer og tilbud til alle aldersgrupper. Der er også nogen, som du nævner med Daughter and Daughters, der kan samle flere aldersgrupper. Hvilken en tror du bliver det helt store tiltrækningsplaster? Altså jeg tænker, som du selv startede med, Mike Andersen og Billy Crossband, de plejer jo altid at samle rigtig mange, fordi det er lidt som en tradition i huset, og det er noget, vi ligesom starter sæsonen med sammen. Så jeg tænker, at de vil være helt oplagt at pege på, men jeg tænker også, at Dodo and Dodo også vil være en af de store succeser. Ja. Hvilken en er du mest stolt over at kunne byde på? Tænker du kun på musikken her? Det hele? Fordi så tænker jeg også, snakkede vi også lidt om før, at det er jo ikke mig, der har booket, det er jo også vigtigt at sige, at det er jo faktisk George Rivera, der har afsluttet hele bookingen for foråret, hvilket vi er rigtig glade for, en god måde, han har forladt os på, at ligesom efterlade det på en god tone. Men vi har sådan en meget unik kunstnerisk indslag, som er Rina Titova, som også bliver kaldt Dronningen er sand, og det synes jeg er sådan meget anderledes og en unik oplevelse, som jeg håber mange vil have lyst til at komme. Det er lidt ukendt, men hun laver sådan nogle, hun står på scenen og tegner i sand nogle virkelig flotte, fantastiske, magiske billeder, som så bliver projiceret op på en stor skærm, så alle i salen vil samtidig kunne se, hvad hun laver. Og det er lidt, det tænker jeg, det er lidt stolt af, fordi det er et anderledes tilbud også.
Nu sagde du også selv, at det er Jorge Rivera, der har været ind over at booke dem her, men jeg tænker, du har selvfølgelig også været med sådan en sparringspartner, ja, jeg sidder og diskuterer lidt. Og sådan en som den her Queen of Sand, som kommer her i 2019, også foråret 2019, altså, hvordan kommer man lige på et indslag som det? Vi får jo rigtig mange henvendelser, vil jeg sige. Vi er jo godt gulvet på vej af, at der også er rigtig mange agenter, som mailer os. Altså, vi får rigtig mange mails ugenligt med forskellige tilbud. Så tit kommer der en eller anden skæv vinkel ind. Kunne det her være noget? Og andre gange kan det være, at altså, George havde jo også et stort netværk i Spanien, for eksempel. Så noget, da vi havde International Film Festival, så kan det være et netværk, man trækker på. Så det er sådan lidt forskelligt, hvordan det kommer ind. Men jeg vil sige, en stor del af det, der vi får, er jo agenter eller kunstnere selv, der skriver til os også gennem vores Facebook-sider og forskellige kanaler, så det kommer ind på mange veje. Og så ser vi jo på YouTube-klip og ser, okay, kan det passe det til vores publikum, og kan vi se, er der en ny profil her, der kan være spændende. Det er rigtig vigtigt for os både at have de her store samlebands, som man kender, og som giver, så vi alle sammen godt kan lide at høre og genhøre, og så også at kunne understøtte noget vækstlag og også prøve at give nogle andre oplevelser. Det er også det, vi har gjort med de her hemmelige koncerter, som vi prøver at give det der lidt uventede oplevelser, fordi så sker der noget andet, end det man forventer, ja. Du var tidligere inde på nogle af de her gode kulturelle tilbud, som der selvfølgelig også er i vente til børn og unge i Ishøj og omegn. Emil fra Lønneberg for eksempel og Girafklubben. Hvis du selv lige skulle hive et par stykker frem, som du tænker, at det er noget, som børn i hvert fald skal se frem til her i foråret? Jamen, et af de nye tiltag, vi har, er jo også at prøve at have noget musik for børn også, hvor vi ellers i mange år har kørt nogle rigtig gode teaterforskninger, som vi også bliver ved med. Og der kommer jo igen det her rock for børn, for eksempel, som jeg vil anbefale, at man tager op og hører. Fordi det er jo det er vigtigt, at man at børnene også kommer ud og oplever det. Altså, det er noget andet end at sidde og se Ramasjang på fjernsynet eller noget andet. Det er også, der sker også noget andet med fællesskabet med børnene, når de kan stå og rocke sammen med nogle andre børn. Så det kunne være sådan et tiltag, jeg ville trække frem. Og ellers virkelig anbefale Girafklubbens forestillinger, fordi at det er høj kvalitetsstat. Vi havde, det er lidt sjovt, vi havde en, der trak en hel klasse med op til en forestilling til Tarmatiger her i efteråret. Og der var nogen, der var inde og se teater med deres børn for første gang. Og selv forældrene kom over bagefter og sagde, at det her det er jo bedre end at se en film. Og nogle gange så tænker man det der, når man, vi tager børnene ud og tager en biograftur. Det kender vi ligesom alle sammen. Men det der med også at tage dem ud og få de andre oplevelser, kan være en rigtig god ting. Og en anderledes oplevelse, det er også noget af det, I byder på her, når I blandt andet kommer til at vise tyrkiske film, ja, som noget helt nyt og noget helt exceptionelt, så vi lige kan researche mig frem til. Hvad er ligesom tanken med det? Det er egentlig noget, man har snakket om i mange år, blandt andet Senkel, som er vores udvalgsformand, også har haft snakket om mange år. Nu får vi bare, har vi fået taget hold på det. Det har faktisk været lidt svært, fordi det er ikke lige til at finde en distributør, ligesom vi gør med andre biograffilm, så skal man jo have en, der kommer og sender filmen til os. Så det, der har vi været sådan ude og skulle lede og fandt så en til sidst i Tyskland. Der er to andre biografer i Danmark, der viser tyrkiske premierefilm, så det er netop, som du siger, et lidt nyt tiltag. Vi synes, det er vigtigt med den kommune, vi er i, også at kunne byde på det tiltag. Det bliver desværre ikke med danske undertekster, det vil vi allerhelst, men igen, apropos, at der ikke rigtig er så meget gang i Danmark, så bliver det engelske undertekster. Men det er også vigtigt, for så kan alle, der også ikke selv taler tyrkisk, jo i virkeligheden også komme ind og se, hvad er det så for en type film, man ser der. Og det, jeg kan ikke præcis fortælle, hvad for nogle film vi får, fordi det kommer jo an på, hvad der kommer fra filmen. Men noget af det, der skulle være meget, det er komediefilm, men sådan lidt falden på halen komediefilm, og gyser er noget af det, der er stort i Tyrkiet. Men vi har allieret os med nogle af de tyrkiske, kurdiske foreninger lokalt, så det er rigtig vigtigt for os at lave det der lokale samarbejde, så vi får nogle eksperter med ind omkring det. Og jeg tror, at vi begynder at tænke vores biograf mere og mere som den her. Vi er en lokal biograf, og vi vil gerne lave forskellige tiltag, der inddrager lokalbefolkningen. Vi har jo startet her i efteråret, som egentlig går rigtig godt, livestream fra Aarhus, hvor man, så det der med, at man kan komme og få nogle lidt anderledes oplevelser i biografen. Det betyder ikke, at vi stopper med premierefilm, men vi vil bare også prioritere det der lokale, vi kan gøre anderledes. Et meget dygtigt, fagligt dygtigt bibliotekar, der kan komme og holde små oplæg for en film eller lave dokumentarklub. Så vi vil gerne arbejde lidt med den her lokale identitet i biografen. Og hvornår går I så i gang med det her nye koncept omkring tyrkiske film? Vi holder gala 4. januar, så der kommer snart nogle invitationer ud på det.
Ja, så det bliver, vi laver en stor galla i vores store sal, hvor der er plads til 400 mennesker, hvor der også kommer lidt noget musik og sådan lidt, altså, vi vil gerne ligesom sige, at det her er noget vigtigt, vi gerne vil satse på, og så prøver vi det af hele 19, og så kan det være, at det skal tilpasses. Og så kommer der så ellers til at være en biograffilm en gang om måneden hen over en weekend. Nu snakker selv om det bliver, og man ikke er på forsøgsbasis, men det bliver sådan tilpasset i løbet af 2019, det her med det tyrkiske film, kunne man måske forestille sig, at der kom andre sproggrupper ind også, eller andre genre, der kom ind? Det kunne man sagtens forestille. Man kan sige, vi er jo i forvejen rigtig stærke på artfilmprogrammet, som vi har rigtig meget af. Så vi gør jo i forvejen nogle af de her forskellige nicher, og der er jo også tit produktioner, der ikke nødvendigvis lige er de store amerikanske blockbusters. Jeg tror, det er vigtigt for os at sige, at det er jo ikke vores ambition, at nu skal vi have de 94 forskellige sprog, eller hvor mange vi nu har i kommunen. Det er ikke det, der er ambitionen. Men det er klart, at i tyrkiske har vi så mange borgere, at det giver rigtig god mening, at det er der, vi starter. Men vi har jo prøvet det med den internationale filmfestival sidste år. Vi har om en lille måned har vi spansk kortfilm, der kommer. Så man kan sige, at vi prøver jo hele tiden løbende at have nogle forskellige idéer, og vi er også meget åbne over for, igen, som jeg siger med det lokale, den lokale biograf, vi er også meget åbne over for input fra de lokale borgere. Vi har lavet sådan nogle udviklingsmøder, har nogle idéer til forskellige koncepter og formater, vi gerne vil arbejde med, og tager dem så hen ad vejen. Så vi har nogle flere planer på bidding. Ja, der er ingen tvivl om, at det er jo et kæmpe program, og også et spændende program, som vi går med, og det er også et måske lidt hektisk og begivenhedsrigt. Altså, er I overhovedet klar til det forår, I skal gå med nu? Det er vi i hvert fald, ja. 100% klar. Når vi lige har trykt programmerne. Ja. Fantastisk. Det var sådan set det sidste, jeg havde, men jeg vil lige her på falderæben minde om, at man jo med god fordel kan melde sig ind i det, der hedder Kulturcaféens Venner, hvor du opnår rabat til de fleste arrangementer, udvalgte film i biografen, samt man får gratis adgang til de meget populære jazz om søndagen. Medlemskab, det gælder for et kalenderår, og det kan købes ved personlig henvendelse hernede i Ishøj Kulturcafé, Kulturium, som det så også kommer til at hedde fra starten af næste år. Det koster 190 kroner, så der er bestemt, det er bestemt gode penge, der er givet godt ud. Og ellers er der kun tilbage at sige tak for din tid, Marie Herbrand, og så held og lykke med både navneskiftet, de nye åbningstider, og selvfølgelig også hele forårsprogrammet. Tusind tak.